Jamen, velkommen til denne lille korte video, som kommer sig af, at jeg havde en rigtig hyggelig snak her i eftermiddags med en teknisk supporter inden fra et firma, der hedder Snarda Electric, som har lavet nogle rimelig fede produkter, som vi her på skolen har fået lov til at afprøve. Jeg får ikke penge for at lave denne video, men laver den udelukkende for, at mine elever kan huske det, men også så jeg selv kan huske det til en anden gang, og måske kunne en af jer YouTubere derude også få glæde af det, hvis det er, at I løber i samme problem. Så lad os prøve at kigge på den her lille relæpuk, som jeg har liggende hernede på bordet. Og jeg har fundet den tilhørende guide også, og her står der hernede under reset, at man skal trykke 3 gange hurtigt, og så 1 gang et langt tryk, men det er så her hele balladen den opstår, og man skal lige passe på, fordi der er faktisk strøm på det her skidt, at når man trykker på de 3 gange og den hurtige, så holder jeg den stadigvæk nede, og jeg bliver ved med at holde den nede, og se, nu begynder den nemlig at blinke. Og så vil man jo ifølge vejledningen tænke, at nu kan jeg slippe den, men det kan jeg ikke. Jeg skal blive ved til frekvensen på den røde lampe bliver væsentligt hurtigere. Dertil, så kan jeg slippe den, og så er den ordentligt reset. Og nu er den så klar til at kan blive parret, hvor jeg så kan følge vejledningen herovre ifølge manualen. Efter, som han sagde i telefonen, 25 sekunder skal den have til at starte op. Og den skal gerne lyse den her orange eller rødlige for at være klar til at blive parret. Så hvis du opdager, at når du trykker de der 3 gange, du skal trykke for at parre den, her blinker den rød, og det er korrekt, men blinker den gul, eller hvad hedder det, rød og grøn skiftesvis, så er der noget, der tyder på, at det er fordi, at den rent faktisk forsøger at få forbindelse til Bluetooth. Og det er jo ikke lige det, vi har. Så på den måde en lille bitte forskel. Blinker den langsom rød, eller blinker den hurtig rød? Forskellen den er stor, og det har taget os 2 dage at få en løsning. Men nu har vi løsningen, og nu er den for evigt. Så tak fordi du gad at se med. Og på den måde kom vi forbi et helt nyt produkt, og må ikke, der skulle blive tid til at lave nogle flere produkter, videoer om de her forskellige smarte dimser.